Vi smager på kaffen hver dag for hele tiden at se, hvordan udvikler kaffen sig fra sommer til vinter. Og hvordan kan vi ændre risteprofilen for at få det allerbedste ud af bønnen hele tiden. Den vigtigste ting for en barista er faktisk at blive rigtig dygtig til at smage på kaffe. Og det at smage på kaffe, det er noget, du skal opdyrke. Du skal gøre det hver uge og hele tiden, så skal du stå og smage på det for at blive rigtig skarp til det. Det vi rigtig meget kigger efter, når vi er ude og finde kaffe, det er en kaffe, der er ren og den er sød. Så det vil sige, at det er fuldmodende kaffebær. Vi kigger rigtig meget efter, at det skal være aromatiske kaffe. Kaffe, der er karakterfyldte, som har et eller andet at byde på, og som viser, at kaffe ikke bare er kaffe, men har smagskvaliteter, der er fuldstændig på højde med de bedste vine. Så tager vi rundt over hele verden for at smage kaffe fra forskellige producenter. Og nogle gange kommer du ned til Kenya for eksempel og smager 200 kaffe for at finde den ene kaffe. Når vi får råkaffen hjem, den her grønne kaffe, så dufter den overhovedet ikke af kaffe, som vi kender det. Så det skal først forløses i ristningen. Der kan vi manipulere ristningen på mange måder, i forhold til hvor meget varme vi giver den i opstarten og midtvejs og hen mod slutningen. Og ikke bare hvor lyst eller mørkt vi rister den, men også hvor lang tid vi rister den på de forskellige stadier. Hver enkelt kaffebønne, vi får hjem, der laver vi den helt egen individuelle risteprofil. Og det står vi hver uge med hver enkelt kaffe og smager på og sammenligner med, hvilken temperaturprofil har den fået. Og hvad kan vi manipulere i smagen her og gøre endnu bedre? Når du kværner kaffen frisk, så får du meget mere aroma, du får meget mere smag ud af din kaffe, i stedet for alle de aromaer, de er forsvundet ud i luften. Så bruger vi rigtig meget at have vægte til alting. Det kan godt være, at det virker vildt nørdet, men det er faktisk super nemt. Hvis du har en vægt, så kan du veje af, hvor meget kaffe du skal bruge hver gang, og du kan veje af, hvor meget vand du kommer på hver gang. Forholdet mellem kaffe og vand, det er noget af det allervigtigste at få styr på. En god tommelfingerregel er at bruge 60-65 gram kaffe per liter vand. Det er noget af det, der er skide spændende med kaffe, det er, at du har et hav af forskellige måder at brygge på. Så selvom du har kaffe fra en bonde, der rister et risteri, så kan du stadigvæk derhjemme i køkkenet selv bestemme, hvilken smag vil du have frem. Hvis du brygger den som AeroPress, får du en type. Hvis du brygger den som stemmelkande, en anden type. Eller som filterkaffe, en helt tredje type.